Ja, velkommen til. Her er et semi-abstrakt blomstermotiv. Så handler det om at slippe kontrollen og lade noget opstå og arbejde meget løst. Jeg bruger farven ægte rosa og en yellow ochre light til at starte med. Jeg bruger en bred pensel, der kan have godt med vand i sig. Jeg starter med den yellow ochre og tilfører lidt af min rosa. Det kunne også godt være en magenta, hvis man ikke har en rosa. Man kan sige, det der sker nu, det er jo, at jeg doserer mere vand end farve, så man kan sige, det er rigtig vandigt og meget transparent. På den måde, der kan jeg ligesom bygge billedet op fra det helt lyse til det mere mørke. Så det meste, det sker sådan oppe i billedet lige nu. Og i og med, at jeg blander, både blander og har de rene farver, så man kan sige, at på den måde, der opstår nogle toneskift, farveskift. Jeg bruger også magenta, en primær farve her, og blander lidt af min rosa og min yellow ochre light. Og som det fremgår, så kan man se, hvor meget vand der vitterlig er. Man kan sige, forudsætningen for, at farverne blandes, det er jo, at der er nok med vand. Jeg bruger også burnt sienna. Man kan også bruge burnt umber. Og blander den med min magenta. Yellow green.